Det der, det er et rigtig godt eksempel på forskellen imellem at være iværksætter og skråstreg virksomhedsejer og lønmodtager. Den kontakt der, den har tilsyneladende haft problemer i et pænt stykke tid, hvilket jeg ikke har lagt mærke til. Men det er der nogle af mine medarbejdere, der har. Men det er først i dag, hvor den så går helt i stykker, og man ikke længere kan tænde lyset herude, at man kommer ind og siger til mig, for øvrigt, der er nogle problemer med den der kontakt, og nu fungerer den slet ikke. Okay, men det havde været lettere at fikse det i opløbet. Det var tilsyneladende simpelthen bare, at selve knappen her, på bagsiden af den sidder der nogle plastiktappe, som går ind i selve kontaktdelen. Og ja, jeg tror, det er ren alderdom, når man kan sige. Det virkede som om, at plastikket simpelthen bare var blevet helt sprødt og underligt, og derved var knækket. Men det er det klassiske med, at man regner med som lønmodtager, at sådan noget, det fikser sig selv. Altså, at når den på et eller andet tidspunkt går i stykker, så lige pludselig så fungerer den igen på magisk vis. Ligesom når toiletpapiret ude på toilettet er ved at løbe ud, jamen på magisk vis står der lige pludselig næste dag to nye toiletruller. Så nogle eksempler. Altså, og det her, det er jo bare et af dem. Men det er jo så også det, som man netop som ejer af en mindre virksomhed, som for eksempel MediaMouse i mit tilfælde, det er jo sådan noget, man også går og roder med, det er at skulle fikse nogle af de der ting, som ja, ens medarbejder, altså lønmodtagerne, regner med bare sådan helt af sig selv fikser sig. Jamen, her i huset, den der får de der ting til på magisk vis lige pludselig at fungere igen, det er altså mig, selvom jeg prøver at gøre det relativt tydeligt over for mine medarbejdere, at det netop ikke er noget, der sker på magisk vis. Der er ikke noget magisk over, hvad der foregår her i huset, af den art i hvert fald. Noget andet er måske de her grafiske kreationer og sådan noget, vi laver, men lige præcis de interne ting, at de fungerer og sådan noget, der er sgu ikke noget magisk over det, at det lige pludselig virker næste dag. Bum. Nej, det er sgu fordi, at jeg bruger tiden på at fikse det. Men det er jo ikke helt korrekt det, som jeg sagde før, omkring at man som ejer af en mindre virksomhed, også er den, der bliver nødt til at fikse alting. Altså, lad os tage et eksempel med kontakten der. Jeg er den eneste her i huset, der kan finde ud af at reparere sådan noget. Der er ikke nogen af mine medarbejdere, der kan finde ud af at reparere den. I så fald, så tror jeg nok, at der var en af dem, der måske ville have fikset den. Det vil jeg da i hvert fald håbe, at vedkommende ikke bare havde ladet lortet være, hvis vedkommende var i stand til at skifte. Men nu ved jeg, der er ikke nogen her i huset, der kan finde ud af at gøre sådan noget der. Selvom det er relativt simpelt, når man ved, hvordan man skal gøre det. Men nu har du jo set, hvordan jeg gjorde det, så nu kan du i hvert fald skifte en stikkontakt, eller ikke skifte stikkontakten, du kan skifte selve kontaktpladen på stikkontakten, hvis du oplever noget tilsvarende. Men ikke desto mindre, jeg er den, der kan finde ud af at skifte sådan noget der, og det tog ikke så lang tid, så det gjorde jeg. Men lad os nu lege, at jeg ikke kunne finde ud af at gøre sådan noget. Jeg ikke vidste, hvordan man gjorde. Jamen, så er jeg jo alligevel den, der skal sørge for, at det bliver fikset. Ikke at jeg sørger for at fikse det, men jeg sørger for, at det bliver fikset. Det er jo stadigvæk mig, som ejer af virksomheden, der i den sidste ende skal sørge for, at sådan noget, det simpelthen kommer til at fungere. Jeg har ikke masser af folk her i huset, så der ovenkøbet er sådan en dedikeret person, der sørger for, at alt det tekniske og sådan noget spiller, og hvis der er et eller andet, der ikke fungerer, jamen, så er det den person, man tager fat i og siger, hey, sørg for, at den der kontakt kommer til at fungere igen. Nej, der er det mig, der skal sørge for, at sådan noget der bliver fikset. Så også selvom jeg ikke kunne fikse den selv, så vil det lige være mig, der skulle sørge for, at den bliver fikset, ved for eksempel at ringe til en elektriker og bede dem om at komme ud og gøre det, eller tag fat i nogen, jeg kender, der så måske kunne finde ud af at gøre det for, hvad ved jeg, en kold pilsner eller et eller andet. Men bottom line er, det var alligevel mig, der skal sørge for det. Men jeg vil så også sige det på den måde, at i mit tilfælde her, jeg kan rigtig mange ting. Og det har jeg også lavet andre afsnit om, blandt andet omkring IT og sådan noget. At praktisk talt alt, hvad vi har her i huset, både af infrastruktur, om det så er ventilation og belysning og sådan noget, jamen så er det noget, jeg kan finde ud af at fikse i større eller mindre grad. Der er nogle ting, jeg ikke må røre ved det sted, altså når vi er over i sådan noget, som er noget elektriker rent lovmæssigt set skal røre ved og sådan noget, jamen det er noget, de får lov til at rode med. Der er også nogle high-end IT-sikkerhedsmæssige ting og sådan noget, som jeg heller ikke kan. Jamen
Der er selvfølgelig folk, der ved noget om det, som vi hyrer ind til at gøre sådan noget. Det giver meget god mening. Men ellers så kan jeg sådan set det meste, og det samme gælder jo også alt, hvad vi laver af grafiske produktioner og sådan noget. Det er ikke alting, jeg er super hardcore til, men til gengæld så har jeg sådan nogle medarbejdere, som er gode til de specifikke ting. Og det er jo rart nok at have medarbejdere, som faktisk er dygtigere end en selv, til nogle ting. Det vil jeg helt klart anbefale, ellers giver det heller ikke nogen mening. Altså, så er det jo bare for at få nogle flere hænder. Man bliver nødt til at ansætte folk, som faktisk er dygtigere end en selv, på nogle områder, som man altså ikke selv er super god til. Det giver jo meget god mening. Men jeg vil også sige i alt det her, selvom jeg kan praktisk talt alt også rent grafisk produktionsmæssigt, dog med varierende grader af, hvor dygtig jeg er i forhold til mine medarbejdere, så vil jeg stadig også sige, at det er faktisk også lidt en ulempe. Selvom det er en super fordel, at min kone, hun ser det både som lidt en kærlig joke til mig, men hun mener faktisk også lidt af det. Og det er, at hun mener, at jeg har en snært af autisme. Og jeg må indrømme, at jeg tror nok, at jeg må give hende lidt ret. Altså, jeg lærer sindssygt hurtigt. Altså, jeg skal se ting gjort. Altså, læse en bog og sådan noget, det er jeg ikke særlig god til. Men til gengæld, learning by doing, eller se nogle andre gøre det. Ofte skal jeg bare se folk vise mig tingene en gang, og så kan jeg dem for evigt. Altså, det er noget, som jeg kan, og det har været min force, siden jeg stoppede i skolen og netop kom væk fra bøgerne. Der er det der, hvor karrieren for mig har ræset afsted, fordi jeg netop har kunne gå ind og arbejde med noget, som jeg i nogle tilfælde ikke engang vidste noget rigtigt om fra starten af, og lynhurtigt komme op og få for eksempel en lederrolle. Men lige så stor en fordel det er for mig, så tror jeg faktisk også, at det er en ulempe for mig i forbindelse med sådan noget her, som at drive MediaMouse. Fordi, ærligt sagt, jeg tror, at hvis man går ud og starter en virksomhed helt fra bunden af, og man har muligheden for at ansætte folk fra starten af, netop hvor man går ud og arbejder med noget, man faktisk praktisk talt ikke kan man sige, ved noget om, det er forkert at sige, men i hvert fald hvor man ikke har sådan evnerne til at eksekvere inden for det. Hvis man har den evne, hvor man får nogle rigtig gode idéer, og så er i stand til at have mulighed for, navnlig, altså det koster jo ofte nogle penge at gøre det, at simpelthen samle et team omkring sig, ansætte sig til folk, der kan de ting, som man har brug for at man nogle gange kan lave, hvad man end har lyst til. Det er i min verden dem, der nok har størst sandsynlighed for at skabe store virksomheder relativt hurtigt, som de får høj succes med. Prøv at se her, Inger. Jeg har tegnet den her tegning før. Det her, det er skibet MediaMouse, som sejler derudad. Og her, der er et M, og det står ikke for MediaMouse, det står for maskinrummet. Og på skibet, der er det jo simpelthen der, hvor motoren ligger, der sørger for, at skibet det ligesom bærer sig fremad. Det er der, hvor man har mandskab, der sørger for, at den her motor er smurt og fungerer, og hvis der er et eller andet, der går i stykker og sådan noget, så reparerer de det og sådan noget. Heroppe, der ligger navigationen, altså et N. Og på skibet vil det jo der være, der hvor man sætter sig ned og siger, okay, hvor skal skibet sejle hen? Hvilke nye destinationer kunne der være? Hvor er det overhovedet, vi vil henad? Og hvordan kommer vi der henad? Og så er der heroppe selve broen. Og det er jo så der, hvor styrmanden står og styrer skibet. Og også holder øje med, for eksempel at man ikke sejler ind i isbjerge og lignende. Men i MediaMouse's regi, der er det jo der, hvor at dagligdags ledelse og drift af virksomheden foregår. Så hernede, der er maskinrummet, som i vores verden er produktionen. Det er der, hvor mine medarbejdere står og sørger for at lave tryksager og skilte og diverse specialproduktioner og sådan noget til vores kunder. De sørger simpelthen for, at motoren ligesom er i gang og skibet bevæger sig fremad, at vi kan lave de varer nu engang kunderne ønsker, og derved også tjene nogle penge. Navigationen,
Det er så der, hvor at de forretningsmæssige planer bliver lagt. Det er der, hvor vi kigger på nye produkter, nye forretningsområder, nye produktionsteknikker, lægger strategi i det hele taget. Salg og marketing ligger også her. Og så som sagt, så er der dagligdags ledelse og drift herop. Og igen i mediemagsets verden, der er det jo også sådan noget med at sørge for at holde øje med, at ikke nødvendigvis isbjerge, men det kunne være konkurrenter eller dagligdags problemer, nedbrud af forskellige arter, interne problemer, det kunne være sure kunder eller et eller andet. Det er det, som man sørger for at stå herop og navigere skibet udenom, og samtidig selvfølgelig også sørge for, at de strategiske planer, der bliver lagt hernede, at de ligesom også bliver fuldført, at man ligesom kommer i mål med dem. Men, som jeg også har snakket om, så er mit lille problem jo det, at da jeg startede MediaMouse sin tid, der havde jeg sådan en lille jolle, som bare var mig. Og jeg sad der og rode, så jeg var i maskinrummet. Jeg lavede selv de grafiske produktioner. Samtidig så sad jeg jo altså også i navigationen, og derved sad og tænkte i min lille jolle der med, hvor kunne jeg godt tænke mig, at MediaMouse bevægede sig henad, hvilke kunder kunne være interessante, hvad skulle MediaMouse ellers kunne tilbyde af grafiske opgaver, og navnlig så sad jeg jo altså også samtidig og skulle være kaptajnen, altså sidde og dreje hovedet og kigge over skulderen ind imellem og sørge for, at jeg ikke sejlede ind i isbjerge og sådan noget, men netop at jeg fik rodet MediaMouse sikkert i havnen i de der forskellige havne, jeg nu engang havde planlagt, at jeg ligesom godt ville forbi. Men efterhånden, som virksomheden er vokset større og større, så er jeg jo stadigvæk ind i den rolle med, at jeg jo netop fordi jeg har siddet dernede og kunne det hele selv, at jeg er blevet ved med at kunne det hele. Og som jeg sagde før, det er ikke alting, at jeg er super god til, men jeg kan det trods alt. Det kan godt være, at jeg er langsommere og sådan noget, end nogle af mine medarbejdere. Men bottom line er, jeg kan alt, hvad der foregår hernede i maskinrummet, i større eller mindre grad. Og det har jeg altså også snakket om før det her, at jeg jo bør bruge størstedelen af min tid på broen og i navigationen. Og i og med, at MediaMouse er en lille virksomhed, så er det altså kun mig, der ligesom kan stå der. Jo, det er så ikke helt rigtigt, fordi at Diana er her også. Hende kan vi jo så tegne sådan her. Hun sidder med bogholderi og regnskab. Men bottom line er, det er primært mig, der ellers er her. Men jeg bruger altså desværre også en hel del tid nede i maskinrummet her. Og problemet er, at når man står nede i maskinrummet, hvor der ikke er nogen vinduer, så har man altså svært ved at se, hvad man er i gang med at sejle skibet ind i. Så jeg fiser frem og tilbage imellem alle tre dæk her. Jeg burde helst primært bruge tiden herop. Og navnlig, som jeg også har snakket om, det er, at vi er i en situation, hvor vi meget gerne skulle øge vores omsætning og få noget mere gang i sagerne. Og det er også ens betydet med, at jeg bruger rigtig meget tid her på strategi og udførsel af diverse strategier, markedsføring og alt sådan noget. Men jo mere gang, der kommer i tingene her, desto mere knald bliver der altså også på hernede. Hvor det så også ens betyder med, at jeg bliver nødt til at bruge noget mere tid dernede, fordi at mine kolleger ikke kan følge med. Men det bringer mig så frem til det, som jeg sagde før, da jeg snakkede om stikkontakten. Det er, at min ulempe er jo egentlig bund og grund, at jeg fra dag i dag har kunnet det hele. At jeg har startet med at være alene ude i den jolle der. Fordi hvis jeg nu for eksempel... Vi skal lige lidt. Hvis jeg nu for eksempel havde ikke kunne noget som helst inden for det her. Jeg kan jo tage Martin Thorborg som eksempel med Dineo. Så det her, det ville jo så være skibet Neo, som Martin gik ud og stiftede. Og Martin er jo ikke programmør. Så vi kan jo lige skrive P for programmør. Han ved ikke noget om at kode. Men allerede fra dag 1 har han jo ligesom haft et netværk, nogle folk, det var regnskabsklæde.dk, mener jeg, det hedder kasseklæde.dk, som Martin ligesom teamede op med for at bygge Dineo. Og kasseklæde.dk havde programmører. Så bottom line er, at der var allerede en, der kunne sidde i maskinrummet og sørge for, at koden blev lavet, og at det fungerede, så folk kunne indberette deres moms og skat, og jeg i hele taget lavede deres bogholderi. Men navnlig også det, at der blev udviklet på produktet. Og der var også en revisor,
så det må være en R i det her tilfælde, som kunne sørge for at lave alt det med de regnskabsmæssige tal. Hvad er der af krav og sådan noget for, at det her det kan komme til at fungere, altså at Dineo overhovedet kan bruges til noget fornuftigt, og ligesom kommunikere det til programmøren, så programmøren ligesom kunne kode tingene rigtigt. Og Martin, kan vi jo skrive som et M her, kunne være, hvis vi lige skulle sætte nogle folk på, sådan der. Og Martin kunne jo så stå herop og have de store visioner omkring, hvad er det, der skal til, altså hvad er det, Dineo skal kunne tilbyde, hvad er det for en kundegruppe, vi går efter, og hvordan gør vi det, og sådan noget. Jamen, det var ligesom Martin, der kunne sørge for at bruge tiden på det. Men det er også ens betydet med, at efterhånden, som Dineo ligesom er vokset, og er blevet til flere mennesker, jamen altså, så har der ikke været nogen grund til, at Martin fisker rundt hernede i maskinrummet, fordi han ved ikke, hvad der foregår. Altså, jo, det gør han, men han ved ikke, hvordan de gør det. Altså, han kan ikke hjælpe dem. Han kan ikke sætte sig ned og sige, okay, fint nok, nu snupper jeg sgu lige en bærbar, og så sætter jeg mig ned og hjælper jer med at kode et eller andet, så vi lige når den her deadline. Den mulighed har Martin jo ikke haft. Så han er jo afhængig af, at de her folk, de ligesom har drevet tingene fremad. Og jeg vil ved med, at programmøren vil nok også helst også se, at Martin, han er jo værd med at blande sig i, hvordan de koder ting, i og med, at han ligesom ikke ved noget om det, så skal han nok også bare holde sig væk dernede fra. Men det gør også, at når så sådan en virksomhed som, nu kunne jeg tegne et, skal vi kalde det et rederi, når sådan nogen som Visma, de så kommer og siger, at vi kunne godt være interesseret i at købe skibet Dineo her, jamen, se med deres øjne, så er det jo meget let at købe det, fordi tænk at se, kan de jo gå ind og sige, Martin, hvis de ville, altså det er jo ikke det, de gjorde, men de kunne jo vælge at sige, Martin, dig plukker vi lige ud, og så sætter vi en anden CEO ind her, som kan sørge for at drive selskabet, og så kan du ellers løbe dig ud af her med alle dine penge. Jeg prøver at lave dollartegn her. Altså, det kunne de jo vælge at gøre, fordi skibet her vil jo stadigvæk fungere. Altså, der vil jo stadigvæk være folk nede i maskinrummet og folk på navigationsbroen og sådan noget. Så det er ret attraktivt at købe en virksomhed, der ser sådan her ud. Hvorimod, at hvis virksomheden bestod af Martin, der også stod hernede, så vil det straks være mindre attraktivt. Fuldstændig ligesom, at hvis jeg lige tegner den lille jolle her, og siger, at hvis det her det bare var Dineo, jamen så vil det her selskab være betydeligt mindre interessant at købe, fordi at der er kun den ene person i selskabet. Hvis den person bliver syg eller et eller andet, jamen, så har man jo et problem. Altså, så er der måske mere, at man går ind og siger, jamen, okay, vi kunne godt være interesseret i at købe jollen som sådan, og det kunne måske være på grund af et domænenavn for eksempel, man har, der er super attraktivt for den anden virksomhed. Og den måde, de kan få fingrene i domænenavnet på, det er simpelthen ved at købe virksomheden og sige, okay, vi vil egentlig godt købe den jolle der, men vi har ikke tænkt os at bruge den til at sejle med, vi har tænkt os at hugge den op, fordi de planker, den består af, dem er vi interesseret i. Det kunne også for eksempel være noget kode eller et eller andet, man har udviklet, eller en webshop, man har bygget, eller et eller andet, som en anden virksomhed kunne være interesseret i og sige, okay, vi vil godt gå herned og købe den der jolle der, men det er ikke for at bruge den til det, som du har gjort. Vi har tænkt os at bruge nogle stumper af den i stedet for. Men det er også der, hvor at hvis man skal ikke nødvendigvis sælge sin virksomhed, men igen, i min teori, hvis man nu har en virksomhed, man godt kunne tænke sig, der bliver større, så har det helt klart også en fordel, at man faktisk slet ikke kan være hernede, men at man ligesom bare kan fokusere på at stå heroppe, fordi hvis man når dertil, at man bare kan stå på broen og koncentrere sig om at styre skibet, så er der også langt større sandsynlighed for, at man faktisk kan gå ud og rette det her til et R i stedet for, og sige, jamen okay, jeg bruger halvdelen af min tid på at stå og rive i roret på skibet her, og den anden halvdel af tiden, der står jeg ude i rederiet, som så sætter nye, andre små både i søen, og skaber andre små virksomheder. Det kan også være, at man siger, vi kunne godt tænke os at lave et datterselskab her, så vi bygger en lille sejlbåd her, og så binder vi fast den med tov i skibet, og så sætter vi et par mand ud på det her lille datterselskab. Der er meget større mulighed for, at man kan gøre sådan noget her,
hvis man altså ikke står hernede i maskinrummet en stor del af tiden, fordi så har man simpelthen ikke, jeg vil sige, mentalt overskud og tid i bund og grund også, til at kunne lave et rederi og starte andre små virksomheder, eller netop udvide videre på ens forretning på andre alternative måder. Den mulighed har man simpelthen ikke. Altså, jeg ville ikke kunne se, hvordan at jeg skulle kunne for eksempel gå ud og sige, jamen okay, nu bygger MediaMouse et datterselskab inden for en helt anden gren. Fordi altså, når jeg i forvejen dårlig nok kan nå at være tre forskellige steder her, hvordan skulle jeg så også kunne nå at have med et fjerde sted at gøre? Det er der, hvor jeg mener, at det altså helt klart godt kan være en fordel, som for mit vedkommende, at man kan nærmest alting, og derved så kan man selv sidde og padle afsted i båden. Men det kan altså også helt klart være en ulempe, at man kan det der, fordi hvis man ikke kan, men netop som i Martins tilfælde, altså ikke kan programmere og ikke kan sætte sig ned og sige, okay, jeg kan på revisorniveau opbygge et regnskab. Altså, så bliver man jo nødt til at finde nogle partnere, der kan i stedet for. Det er man simpelthen pisket til, eller også så bliver man nødt til at ansætte sig til nogle folk. Og det er jo i bund og grund en fordel på den måde, at så er man jo tvunget til allerede fra dag et, til ligesom at kunne uddelegere opgaver, altså at sørge for at stole på, at der er nogle andre, der kan tingene, og netop at dem, der så bliver ansat, jamen de ved jo udmærket godt, at Martin kan ikke finde ud af at programmere, så bottom line er, at de er super afhængige af, at hvis det her, det skal køre fremad, så skal de altså kunne kode. De kan ikke komme til Martin og sige, hey Martin, gider du ikke lige at hjælpe os med den her kode og fikse det her, fordi det kan vi sgu ikke selv overskue. Det kan de ikke, fordi Martin kan ikke hjælpe dem. Og der er heller ikke nogen risiko for, at Martin så siger, nå, men det kunne være skide hyggeligt at sidde hernede og hygge kode sammen med jer og sådan noget. Det kunne virke super interessant at sidde og lave det her nu. Så lad mig da bruge noget tid på det, i stedet for at stå heroppe, hvor jeg egentlig burde være og styre skibet. Så ja, det var lidt en måske lidt rodet tegning, men bottom line er, at jeg tror helt klart, at hvis man bare vil drive, altså starte og drive en mindre virksomhed, så har det helt klart en fordel, at man kan de fleste ting selv. Det er i hvert fald billigere at komme i gang. Altså det kan jeg også bare se med vores IT-infrastruktur for eksempel og sådan noget, fordi jeg har ligesom en IT-baggrund, så alt hvad vi har af IT-infrastruktur er noget, som jeg har bygget op. Der er nogle enkelte ting omkring vores IT-sikkerhed og sådan noget, som jeg har fået nogle eksterne til at hjælpe med. Men bottom line er, at alt det andet, hele vores serverpark, hele vores netværk, hele den måde, alt det er bygget op på, jamen, vi havde ikke kunne have det høje tekniske niveau, som vi har her i huset, hvis jeg havde været nødt til allerede fra dag et at gå ud simpelthen og købe mig til IT-konsulentassistance udefra. Det havde jeg simpelthen ikke haft råd til. Så havde vi ikke været på det niveau, som vi er nu. Og det samme gælder netop også med stikkontakten, at ja, det kunne jeg selv fikse, og hvis jeg ikke kunne det, så havde jeg blevet nødt til at betale en elektriker for at gøre det. Og det kunne være, at vi ikke havde haft penge til det igen. Altså, hvis det havde været lige i begyndelsen, så har man typisk i hvert fald ikke særlig mange penge til at lave alt muligt med. Og så måtte sådan noget jo, så måtte man enten selv prøve at finde ud af det, eller også så måtte den jo se ud, som den gjorde. Så der er altså nogle detaljer omkring det der. Og jeg, som sagt, igen, og nu ved jeg godt, at jeg gentager mig selv. Jeg vil sige, at hvis man har planer om at starte en virksomhed, der bare skal gå hen og blive stor, og navnlig noget, man kan sælge igen, så vil jeg sige, at så har det altså helt klart faktisk en fordel, at man ikke kan alting selv. Eller i hvert fald, at man er så disciplinær, at man simpelthen siger, jamen jeg vil ikke kunne lave alting selv. Jeg bliver nødt til at ansætte nogle folk, og hvis jeg ikke har pengene til det, så bliver jeg simpelthen nødt til at finde nogle partnere, som kan de ting, som jeg ikke selv kan. Så er man nok mere på rette vej, vil jeg sige. Så er der nok større sandsynlighed for, at man kunne få bygget et stort skib, som nogle andre lige pludselig kunne være interesseret i at købe enten det hele af eller del af. Eller netop, at man kan sætte sig op i rederiet og sige, okay, nu har jeg skabt den her store virksomhed, som er egentlig selvkørende. Det her skib, det sejler egentlig af sig selv. Jeg har sat en ny kaptajn ind og står og hive i roret, det er altså en ny CEO, og så kan jeg koncentrere mig om at begynde at bygge nogle andre virksomheder, for eksempel. Det er der altså
efter min mening, noget større sandsynlighed for, at man kan, hvis man ikke kan alting selv. Kunne du lide den her video, men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for, at du kiggede med.